Velkommen til denne video. Formålet med denne video er at introducere jer for de 3 forskellige typer sandsynlighed, I skal kende til. Den første type sandsynlighed, I skal kende til, er statistisk sandsynlighed. Statistisk sandsynlighed, det er, når der i forvejen er lavet en statistik over, hvor sandsynligt et givet udfald det er. For eksempel bliver der lavet statistik over, hvor ofte DSB's tog kører til tiden. Fra den statistik ved vi, at DSB's regional- og fjerntog kører til tiden 92,9% af afgangene. Det vil sige, at hvis man står på en perron og skal med toget til Jylland, så er der 92,9% chance for, at det tog kører til tiden. Den anden type sandsynlighed, I skal kende til, er kombinatorisk sandsynlighed. Kombinatorisk sandsynlighed er, når der er lige stor chance for alle udfald i et udfaldsrum. Så kan man sætte tal på sandsynligheder ved at tælle udfaldene. For eksempel kan man finde sandsynligheden for at trække et billedkort ud af et sæt kort ved at tælle antallet af billedkort, tælle det samlede antal kort og dividere antallet af billedkort med det samlede antal kort, som vist i formlen i den tidligere video. Den tredje type sandsynlighed, I skal kende til, er personlig sandsynlighed. Personlig sandsynlighed er ikke noget, man kan sætte specifikke tal på. Det er ens egen fornemmelse. For eksempel, hvis man kigger på straffespark i fodbold. Hvis man selv føler, at man er super god til at sparke straffespark, og man ved, at målmanden ikke er særlig god, så føler man måske, at man har en rigtig god chance for at score. Men samtidig, hvis man ikke er så god til at sparke straffespark, eller det er en super god målmand, der står på mål, så kan man have en fornemmelse af, at det ikke er særlig sandsynligt, at man scorer. Men man kan ikke sætte specifikke tal på. Det var så de 3 typer sandsynlighed, I skal kunne. Statistisk sandsynlighed, kombinatorisk sandsynlighed og personlig sandsynlighed. Husk dem. Tak for nu.